Jeg vil sige det, at jeg skal til at starte med. Jeg skal klare den første. Ja, man, dø! Indtil videre på bilen, så sidder I inde, så er I inde ved graven. Eller inde ved gravstederne. Ej, ikke mere. Nick, det der skulle sætte I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every. Så jeg har mistet dækket. Det ser sygt ud. Nej, jeg døde. Nick, prøv at komme. Prøv at se, hun vasker vinduerne med sin hånd. Ja. Look at my dad. Look at my dad. Look at my dad. Hvor er du henne? What the fuck, du lægger? Nej, det gør jeg ikke. Dræb jeg dig? Jeg lægger ikke. Jeg er lige Det skudt. er dig, der lægger. Idiot, mand. Ja, ej Christian! Hvis du bomber dem, og jeg kommer ikke i skole i Jeg morgen. ramte sgu da i foden. Før vi falder, så luk dine øjne og sved mig. Det er Jetty, what? Før vi falder, så dør jeg nu. Og jeg dør, og jeg blev flækket, Jeg er ned til de her, så hygger jeg med. Christian, nu må du gerne lige til sted. Din lille bitch. Det er meget vigtigt, at vi skal gøre det et hemmeligt sted for politiet. Kom ind. Altså bare sådan en første læser i hele spillet. Jeg dø. Jeg kan ikke se. Nej. Dø. Dø. Nej. Hvad? Vi dræbte sin ven. What?